Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play-verden her. Jeg har fået en ny ven. Prøv at se hernede i hullet. En zombie villager. Og jeg havde et name tag, som jeg renamede til Don't Despawn Please, fordi jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle kalde ham. Og så fik jeg fanget ham hernede. Det kostede godt nok en del test på min armor, fordi jeg løb rundt med ham i lang tid. Han spiste mig. Men det lykkedes mig at få ham hernede. Se, der ligger stadigvæk nogle blokker dernede. Det gør ikke noget. Men du skal have en blomst. Kan du? Sådan. Ja, sådan. Mens du venter på, at jeg får råd til et golden apple og en potion, så må du stå her i hullet, okay? Tak for det. Okay, velkommen tilbage alle sammen. Jeg har udvidet mit kort, og så har jeg sejlet rundt her i en båd. Og det her, det er så, hvordan vi startede herovre på vores første lille ø. Det er træfarmen. Og så herover har vi den ø, vi er på lige nu. Jeg har fundet ud af, de her pletter her på kortet, det er, hvor, hvor bunden af havet, den går næsten helt op til vandoverfladen. Så kan du ligesom se blokkene lige under vandoverfladen der. Så herover har jeg gravet noget af den her ø væk, tror jeg nok. Så det her, det betyder, at der er blokke lige under vandoverfladen, og så dem der, det er dem, der stikker op af vandet, okay? Så det er i hvert fald, hvad jeg har fundet ud af. Jeg tænker, at jeg i dag vil simpelthen ikke kan få sat en lille farm i gang hernede, fordi jeg tror, vi har nok ressourcer nu. Så hvis nu tager nogle af dem her med, og vi tager nogle af dem her, og så skal vi have nogle af dem her, men vi skal først lave dem om til, hvad hedder de der? Hvordan? Åh, jeg skal nok bruge en saks, måske. Hvordan skal jeg placere dem, og så saks dem, eller jeg ved ikke, hvordan det her fungerer. Kan jeg? Ah, okay. Okay, så jeg skal placere dem. Og så kan jeg så... Okay. Godt nok. Så det er den måde, du laver dem om til, til de her... Hvad hedder de egentlig? Carved pumpkin fra et almindeligt pumpkin. Okay, så du skal bruge saksen til at carve dem. Så væk med dem der. Jeg skal bruge dem her. Min diamanthakke har jeg fået slidt helt op, så jeg venter lige med at bruge den. Og så tror jeg nemlig, at vi går ned og ser, om jeg ikke kan lave sådan så de her zombier hernede, eller ikke zombier, slimes, de dør. Jeg tager lige et par stykker af dem her med, fordi dem vil jeg have med, så skal jeg have nogle hoppers. Jeg skal også lave nogle flere hoppers, det kan vi lige gøre. Jeg mener nemlig, at jeg har nogle kister her. Og så, det var ikke der, vi gør det. Sådan her. Der har vi tre af dem. Det er sikkert nok, håber jeg. Ellers så kan vi lave nogle flere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan, og så kan vi lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sådan, og så kan vi lave nogle flere hoppers. Ja, vi skal først lave dem der om til kister. Først lave kister. Sådan. Og så kan vi lave hoppers. Sådan. Okay, nu tager vi bare det her med ned, og så håber vi det nok. Fordi hernede, der har vi slimefarmen. Og det er der, hvor jeg har med vilje ladet lyset gå ud. Sådan så, at der er spawnet andre monster. Jeg har ikke fået nogen endermænd til at spawne hernede, desværre. Men der er spawnet en masse andre ting. Jeg kom til at fjerne et skilt her, fordi jeg har gjort den her gang bredere. Jeg ved ikke helt endnu, hvad jeg vil have hernede. Men... Så herhen. Lad os se. Så skal vi også lige have lyst op herinde igen. Så vi skal lige fjerne ham her. Du der. Det her diamantsvær, jeg bruger. I ser de partikler, der er på ham. Det er fordi, jeg fik desværre Bane of Arthropods på det, da jeg lavede det. Det er der ikke lige noget, jeg gør ved. Men jeg løser lige det her op, og så skal vi i gang hernede nemlig. Fordi det her område, der vil jeg have, at, slimesene, de skal track herover mod. Her vil jeg have nogle iron golems, og så falder de herned, og så skal vi samle deres drops op hernede. Men jeg løser lige op og gør lidt klar, så ses vi om 2 sekunder. Okay, nu har jeg lige gravet lidt mere ud her. Jeg fandt nogle diamanter deroppe. Jeg tror faktisk, at vi har fortune 1 på den her, så vi kan tage dem her. Det var da dejligt lige med de bonusdiamanter. Sådan. Og så fylder vi det bare lige op. Så vi ikke har et grimt hul der. Hvad fik vi? 7 diamanter, det er godt. God måde at starte på. Så det vi skal gøre her, det er... det er ikke der, jeg vil sætte den. Godt klaret. Den første, jeg sætter er forkert. Så vi skal lave et område her, hvor der kan stå en egen golem ind i. Og han skal have sådan et lille hul her, han kan stå derinde. Der skal han stå, men han kan ikke spawne oven på... når du spawner en egen golem, så må der ikke være nogen blokke, der rører ved ham, når han spawner. Så vi skal gøre sådan her, og sådan. Og sådan, og så må der faktisk heller ikke være noget deroppe, hvis jeg husker korrekt. Jeg kan ikke huske det. Jeg gider ikke gøre det om, så nu fjerner jeg bare lige dem her. Sådan. Og så skal vi op
og så se om det hjælper at sætte det her på. Så skulle han gerne spawn, og så falde ned og stå nede i den dernede. Så lad os se. Sådan. Så undskyld. Nu skal vi have ham ind til at hoppe ned i det her hul her. Det går ikke helt efter planen. Hvordan får vi ham? Vi skal have ham til at stå. Kan jeg skubbe ham ned i her? Kan du? Nej. Nej. Oh, se nu, hvad du gjorde her, Iron Dims. Okay, kan vi lige få dig? Kom nu, fald der ned i. Det er ikke sikkert, jeg kan få ham til at falde ned i. Jeg ved, han kan være der. Det kan være, vi skal gøre. Sådan. Og så se, om vi kan skubbe ham ned i nu. Så skal han lige falde ned. Jeg tror, han står på den her. Sådan. Okay. Så skal du helst ikke gå nogen steder, ven. Nej. Du kan godt gå tilbage igen. Du skal ikke herover. Okay. Så skal vi have dig. Ja. Skub. Ind. Lige her der. Helt. Aha, sådan. Okay. Det var mere bøvlet, end det skulle være. Men det var mig, der kludret. Okay, så har vi en der, så sætter jeg lige en mere derovre. Okay, lad os prøve at se, om vi kan lære vores fejl. Altså den her gang fjerne den der. Og så sætte den der tilbage. Og så se, om det ikke er bedre nu. Yes, så falder han nemlig direkte ned i hullet. Excellent. Glimrende. Sådan. Så har vi de to til at stå der, og når du så spawner en slime her, så vil de se de her to, og så vil de begynde at hoppe over imod dem, og så skal vi have dem til at falde herned. Så nu skal jeg lige rydde op. Og så vi kan også bare sætte en fakkel her. Slimes, de spawner ligegyldigt i lysniveauet hernede. Det er derfor, du kan have fakler over det hele. Vi kan godt tage den der væk, for nu kan godt se, at der er noget jern derinde, men vi lever lige uden det. Så de kan spawne hernede, selvom der er lyst. Sådan. Og andre monster vil ikke kunne spawne hernede. Så jeg vil lige begynde at arbejde lidt hernede. Fordi jeg ved ikke helt 100% hvordan jeg vil have det endnu. Så i stedet for at I ser mig rode med alt det her, så finder jeg livet af det. Vi skal nemlig have nogle hopper her i gulvet. Og så skal vi have noget lava her, der skal komme ud af et hul. Så jeg skulle bare lige kunne komme herind. Og så sætte lavaen herind. Det er derfor, jeg lavede det her hul, fordi jeg ved ikke helt, hvorhen jeg vil have det. Jeg tror, vi skal gøre sådan her. Den der skal vi ikke bruge herinde. Og så kan vi nok godt... Sådan. Så kan vi nemlig sætte lavaen derinde, og så få det til at løbe ud over her. Jeg skal have en crafting table, og jeg skal lige lave nogle skilte. Okay. Så lige have en spand vand mere. Og så tror jeg, vi er ved at være klar til at putte det her ind i... Så hernede har vi et rum til lavaen, så skal vi lige have en kiste. Jeg har lige lavet en kiste, den er der. Bop, bop. Det var forkert. Så holder shift nede, så gør den det der, det er ikke så godt. Jeg skal lige vende mig til, at du må ikke holde shift nede, når du placerer kister. Ikke hvis du vil have dem til at forbinde med hinanden. Så tager vi nogle hoppers, holder shift nede, så de sætter sig og peger på den blok, du peger på. Sådan. Okay, så alt hvad der lander her, det bliver samlet op af de her. Bup, og så ryger det over i den her over. Sådan. Så skal vi have... Se, det løber 1, 2, 3. Jeg tror, vi skal have... Hvis jeg sætter den her ind nu, så tror jeg ikke, den kommer ud, nemlig. Vi skal lige have vores skilte. Der. Og der. Sådan. Se, den kommer ikke helt ud, så vi skal have den væk. Og så skal vi lige... Sådan der. Se, om det gør det. Den burde kun komme ud der, og den der burde ikke komme ud. Nej, okay. Det er derfor, jeg tager to med herned. Sådan. Så har vi det, der hedder et lava blade her. Altså ligesom et blad af lava. Så når monsterne de falder herned, så kommer de til at stå her til skade. Så kan vi tage den her væk nu. Og så burde jeg nemlig kunne gøre sådan her. Og sådan her. Så alle monster, der ryger herned, det bliver skubbet af vandet over til de her. Og så tager de skade og dør. Og når de dør, så burde... dropsene lande her og blive skubbet hen til de her hopper. Så det er i hvert fald min idé. Sådan. Så skal vi bare lige lukke her. Jeg tror ikke, vi har brug for det her. Men vi behøver ikke lukke hele vejen op. Vi kan bare gøre sådan her, fordi de kan ikke hoppe op. Sådan. Og det her hul her, bredden her, det er 3. 1, 2. Det kan godt være, at den der den måske er for,
på red. Jeg ved ikke, om de store, de vil nemlig forsøge at hoppe over for at få fat i de her iron golems. Og så skulle de gerne kunne falde derned, men jeg tror, jeg har regnet det ud rigtigt. Men lad os prøve. Sådan. Så er den sådan set klar. Det er noget værre rod, jeg har lavet her. Ja, godt nok. Nu skal jeg lige have nogle slimes til at spawne hernede, så jeg går lige lidt AFK. Stiller mig herover, tror jeg. Og så må vi se, om vi kommer noget til at spawne herinde. Jeg har faktisk en ekstra konto, jeg kunne prøve at logge ind med. Det tror jeg lige, vi gør. 2 sekunder. Jeg stiller mig lige herover, så I kan spawne lidt. Så logger ind med min anden konto, som jeg kan putte i spectator mode. Så jeg kan have en mig til at stå her. Jeg håber ikke, der kommer noget deroppe fra at spise mig. Så nu logger jeg ind lige med den anden konto. Jeg er nu inde med min anden konto her og fløj herned. For jeg kan se, at der er en af dem, der er spawnet her. Men herover er der ingenting. Og jeg tror, det der er sket, og som jeg har glemt at tage højde for, det er, at det her lava her, det er nok spredt sig til de her, fence gates. Og så har de gået ild i, og iron golems er nok faldet herned og død. Og hvis det er sket, så burde der være noget i den her. Ja, se, jeg har simpelthen myrdet min iron golems. Det var lidt dumt, så jeg tror lige, at jeg stiller mig her. Sådan, og så henter jeg min anden karakter, han står herhenne. Se her. Boop, jeg står herhenne og venter. Så ja, jeg bygger lige det her igen, og så tror jeg, jeg slår Firetech fra. Kan jeg ikke game rule? Do Firetech. Hvad er den sat til lige nu? Den er sat til true, så lad os sætte den til false. Sådan. Godt, og nu burde der ikke kunne ske noget med det her. Så jeg bygger lige det her igen. Jeg skal lige modificere den her. Ham her. Jeg tror, jeg stiller mig her, så kan jeg prøve at optage videre nemlig. Så hvis jeg nu gør sådan her, vil jeg lige slette det her F3D. Det sletter clear chatten. F3D. Sådan. Og så kan vi slå på den her, der kan vi også lige slå. Nej, det var forkert. Options. Hvor er... Hvad har de gjort af underteksterne? Subtitles her. Vi skal ikke have dem på den her. Okay, så sætter jeg mig her. Så burde jeg kunne skifte til den her. Og nu håber jeg, den bliver ved med at optage på den anden konto. Så kan vi lige løbe ind. Så burde jeg komme løbende ind i billedet nu. Ja, se der er. Hallo? Da. Så kan vi lige nok ham her. Au! Okay, jeg ved ikke, om I kan se mig. Jeg kan kun se en af skærmene ad gangen. Okay. Sådan. Og væk med de sidste. Yay! Dingeling, level 5. Okay. 11 slime balls. Godt. Jeg se om jeg kan gå ind foran. Okay, jeg bygger lige det der igen derover. Det var lidt dumt af mig. Okay, nu vil jeg prøve at sætte min karakter her. Og så kan I se, at jeg er lige her. Derovre. Hej, du er derovre i hjørnet. Nej, det var ikke meningen. Hjælp. Hvad kommer jeg til at gøre? Jeg fjerner en fakkel. Der, det er vist godt nok. Vi skal bare ikke have noget til at spawn herinde, det duer ikke. Sådan, det burde være godt nok. Nu løber jeg væk med ham her. Min egen karakter. Og igennem døren, I kan høre det her. Og så tror jeg, jeg bliver nødt til at vente, stå lidt AFK her, og så håbe på, at der dukker nogle slime-dimser op. Så hvis nu gør sådan her, kan vi så se, om der spawner noget hernede. Se. Min karakter, han står herhenne. Da-da, og gemmer sig. Og så skal vi se, om der spawner noget herinde. Det vil jeg lige vente lidt på at se. Imens jeg venter på, at der spawner nogle slimes derhenne, så løber jeg rundt i de her... Nej. Så løber jeg rundt ned i de her mineskakter for at få gjort klar til at huske Cave Spider spawneren vi fandt sidst. Den vil jeg gøre et eller andet ved. Men vi skal have gjort alt det her nede klar. Så jeg futter bare lidt rundt hernede, lyser tunnelerne op. Og ser om man kan finde nogle gode ting. Og ellers så bare... Au. Ja okay, jeg har været lige inde i dig. Se om vi kan finde noget godt hernede, det er ikke sikkert. Jo det kunne vi. Noget lupis. Hurra for det. Så vi kan enchant endnu mere. Men jeg er så ikke så godt forberedt. Jeg lavede mig en stonecutter faktisk, fordi jeg også var i gang med at dekorere noget.
Må jeg skulle bruge nogle blokke. Jeg stod og kedede mig, mens jeg ventede på, de spawner. De spawner stadig ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men ja, jeg futter lidt rundt hernede. Der er en gunpowder her. Den vil jeg egentlig godt have, så vi kan lave noget TNT på et tidspunkt. Eller nogle rockets. Vi skal også have lavet en creeper farm. Hvad kan vi smide her? Vi kan smide en andesite for at få noget gunpowder. Glimrende. Og guld og alle de her ting. Jeg samler det ikke op lige nu, men bare lys op, så monsteren de forhåbentlig spawner henne. Ved spawneren derhenne. Se, hvad er der hernede? Er det en helt ny hule? Der er en helt ny hule. Okay, vi kan gøre sådan her. 20, det er nok for mange. Så kan man... Og i gamle dage, der kan man skifte til at klikke højre og venstre klik, når du lavede fakler, eller når du craftede eller andet. Det ser ikke ud til, man kan det længere. Nå, der er mere end lige en lupis. Er der mere her? Nope. Jeg samler ikke det der lupis op. Nej. Sådan der. Okay, vi har også noget. Jeg kan smide det der væk. Nå. Jeg må se, om jeg ikke kan få, dem til at spawne derhen. Løbe lidt rundt. Sådan noget. Yes. Oh, der spawnede en. Lad os se, hvad der sker. Okay, den spawnede, og så hoppede den her ned. Og jeg skal nok fjerne de der trapper der, eller stiger. Okay, lad os se, om vi fik nogen. Ja, vi fik slime balls. Fantastisk. Okay, så det virker. Så behøver jeg sikkert have den her konto logget ind mere. Okay, fedt. Så når de spawner hernede, ligegyldigt hvor jeg er henne, så vil de løbe over mod dem her og hoppe derned og dø, og så får vi slime balls. Fantastisk. Nu skal jeg bare have pyntet den farm. Det arbejdede på, før jeg nævnte, det var den her lille gang her, hvor jeg stod her og kedede mig og ventede på, at de spawnede, og jeg har nogle furnaces lige herude. Så jeg kogte bare nogle sten, og så begyndte jeg at arbejde på det. Men for nu, der er jeg inde i mine hule derhen og ved at grave en kanal her tilbage. Så ja, jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg tror, jeg er ved at være fremme efterhånden. Yeah! Endelig, okay. Cool, og vi kommer ud lige her. Og så herhen, der har vi jo simpelthen vores slime farm. Det er simpelthen at komme mere, mens jeg har været væk. Au! Okay, det skal lade være med at gøre. Vi har fået 7 der, vi kan lige tage... Sådan. Tag de her ting, og det der cobblestone der. Hvis jeg nu smider dem ud, så ryger det bare tilbage her. Okay, byt med det. Godt. Jeg tror, jeg lader de her trapper være. Jeg tror ikke, de kravler op, og hvis de gør, så vil de forsøge at hoppe ned igen. Og det synes, som om de store slimes, de også kan falde ned, så det er fantastisk. Men det er gravet herhenne. Jeg kan lige vise jer, at vi kom ud lige her. Den skal jeg også have lavet bredere, den her tunnel her. Hvad er det? Der er noget flint, jeg kan samle. Åh, det der grus, der vil jeg gerne have. Gravel. Okay, så det tager vi lige. Det er nemlig fordi, hvis vi lige løber hele vejen til banen, har jeg lavet den 3 høj, så jeg kan løbe og hoppe. Det kan jeg godt lide. Det var det, jeg gravede på, mens jeg ventede på, at de spawnede herhen. Så begyndte noget af det, at de spawnede, hvad jeg kan lige lade mærke til. Fordi det er 5 minutter siden. Og så kommer vi herop, og så lige her, der har vi nemlig vores edderkoppespawner, som jeg skal lave noget med på et tidspunkt. Men jeg er begyndt at lave en gang derover, så vi kan komme frem og tilbage. Måske lave den bred nok til, at vi kan flyve på et tidspunkt. Før vi kan komme til the end og skaffe nogle vinger, hvilket jeg rigtig gerne vil, så skal jeg have lavet en gunpowder farm og en normal et farm til alle hostile mobs. Og den her chunk her, den tror jeg, jeg vil bruge både til det her nede og til andre mobs. Så det vi gør, det er, at vi markerer de her chunks her. F3G, kan I huske, så kan vi se chunk borders. Så den blok, der er her, den er vigtig. Den er... det ene hjørne, det er 32,11,192. Jeg læser koordinaterne herop. Det er det ene hjørne, 32,11,92. Og så kan vi lige prøve at løbe over til det andet hjørne af de her to chunks herover. Den her, og det er minus 0, okay? Minus 0,11,175. Okay? Så det er koordinaterne hernede. Så lad os lige prøve at smutte op ovenpå. Tag lige dem der væk, mens vi løber op. Og husk, hvis I skal have de der kommandoer frem, så F3Q, så fortæller den alle kommandoerne. Og jeg har lige smidt mit skilt væk, det skulle jeg have brugt her. Pyt med det, så smutter vi lige op. Hov, jeg kunne høre. Ja, der var en zombie dernede. Og så skal jeg lige... Er du stadigvæk? Hvor er han henne?
Hvorfor er han despawnet? Jeg havde navngivet ham. Han er blevet til en almindelig zombie-træ. Ej, hvor irriterende. Der er stadig ikke nogen boks, det er helt tydeligt. Oh. Endelig har jeg brugt mit eneste nemtræ. Jeg var faktisk heldig at finde et mere. Men det er en helt anden snak. Lad os prøve at putte noget af det her væk. Fire spande. Jeg har en masse råd her i min lomme. Hvad er det her over? Blast furnace. Derind med dig. Almindelig guld. Derind med dig. Der. Er du... Er det dig, der har spist min... Nå. Okay. Det, jeg ville gøre, det var herude. Kan vi... Vi skal have nogle blokke med. Nogle blokke, der er nemme og hurtige at fjerne. Så lad os bare bruge dirt. Dirt er ellers ikke en blok, du kan genskabe. Jeg mener, der er uendelig af den i verden, ligesom der er for eksempel cobblestone og sådan noget. Så vi tager F3 og G, og så skal vi have dem her frem. Og hvad var det, vi sagde? 32 og minus 0. 32. Er det ikke herude et eller andet sted? Okay. Og så skal vi... 32. Det er her et eller andet sted. Og så minus 0. Prøv lige at vente. Hvad står der der? 32 minus 0, som det første tal. Og 192. Så det er herude. Lad os prøve at se. 32 og 192. Jeg ved godt, det er lidt svært at læse. Det er lige her. Okay. Så putter vi ned. Og så vil jeg nemlig lave... simpelthen fjerne alle blokken hele vejen ned til slimefarmen. Men jeg skal bare lige markere området. Helst uden at drukne her. Sådan. Så det er den ene hjørne, og så burde det være de her to chunks, så hvis jeg svømmer herover, så bliver det til 0 og 173 eller et andet i den retning. Sådan. Lige her skal det være. Så er det minus 0 og 175, det er rigtigt nok. Okay, så kan vi gøre det her igen. Det er godt nok dybt det her. Hvad står der? Det er Deep Cold Ocean, det står der også. I kan se derude i venstre side. Der står biome som den 6. 7. nederste linje. Sådan, hov. Og boop, og så kan vi tage den der væk. Og det her område, det vil så simpelthen være det, der er... hvor jeg skal fjerne alle de blokke, der er indenfor hele vejen ned. Jeg skal også fjerne alt vandet. Og for at fjerne alt vandet, så bliver vi nok nødt til at besøge... hvor er den henne? Den er over på den anden side. Vi har jo en... hvad hedder den der? En Guardian Farm. Eller en Guardian... Ocean Monument herovre med de her Guardians i. Og der er jo typisk, hvis vi er heldige nede i dem, der vil være slime. Ikke slime. Hedder de sponges, som vi kan bruge til at fjerne det hul. Så jeg vil gøre ligesom med... Jeg vil gøre med en Guardian Farm. Jeg vil... putte sand ned, og så vil jeg dele det op og fjerne alt vandet med sponges. Se, den er lige derude. Den skal vi også snart ud og besøge. Okay. Jeg vil lige rydde op i mit inventory, og så er jeg straks tilbage. Okay. Hvordan er de kommet tilbage? Så jeg havde to af dem her, de forsvandt. Men de kom tilbage nu. De her Wandering Tree... Nå, han er her et eller andet sted. Han er lige her. Kan I se hans partikler? Der er han. Okay, så vi kan købe Blue Dye, Red Mushroom, Yellow Dye, Almond, Oak Sapling. Og Bucket of Tropical Fish for 5 emeralds. Det er godt nok dyrt. Oh, jeg ser, der er han. Han drikker... han drikker Invisibility... Oh, shoot! Han drikker Invisibility Potion, fordi han er bange. Au, det er jeg også nu. Nej, jeg faldt i mit eget hul. Pas på, blomst, jeg skal forbi. Hvor er de henne? Det er fordi, jeg ikke har sovet i 3 dage. Har jeg ikke min, den her? Okay, hvor er du henne? What? Hvordan ramte den ikke? Hvor er han henne? På linje F3 og B, så kan vi se deres hitbox. Og der er faktisk to deroppe, det er også nemmere at se nu. Der ramte jeg. Okay, hvad så med ham her? Den ramte jeg også. Okay. Mhm. Ramte jeg den? Ja, det gjorde jeg. Ej, okay, lad os se, om vi kan få den der. Hold op med at angribe mig lige. Tak. Okay, der er et eller andet, der droppede der. Der er også noget, der droppede herhenne.
Hvad var det, der droppede ned? Landte det inde hos dem her? Ej, hvor de larmer, jeg beklager. Så han er spawnet herinde et eller andet sted, og nu kan jeg ikke komme ud. Luk mig ud! Lad mig komme forbi! Så, hvem har plantet så mange køer her? Gå nu væk! Jeg vil ud! Hjælp! Luk mig ud! Jeg vil ud! Det er da helt vildt. Gå væk, køer! Og jeg beklager, at I skal se på det her. Det her, det er min hverdag. Jeg skal have gjort den bedre. Jeg skal have lavet en bedre farm. Det der, det er ikke godt nok. Vi fik lidt kød og lidt sager. Og vi fik en Phantom Membrane. Jeg tror, jeg har en af dem i forvejen. Ja, jeg har så. Boop. Og jeg har fået to af de der Nautilus Shells. Simpelthen bare af Drowned, der er kommet op af vandet. Men ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg vil stoppe, så vil jeg slå de der fra igen. Sådan. Tak fordi I så med, vi fik lavet lidt slime farm halløjse her, vi fik fjollet lidt og gravet nogle gange, og jeg ved godt, at vi ikke laver en hel masse fremskridt hver gang, men jeg har faktisk ikke lyst til at skynde mig, jeg vil nyde det her, stille og roligt, og jeg er glad for, at du ser mig, der er derude. Så jeg vil smutte for i dag, tak for jeres kommentarer, og tak fordi I skriver, hvad I byggede først sidste gang, så det kan være, at der er nogen af jer, der har lyst til at skrive, hvad I synes er det fedeste i den nye version 1.14 af Minecraft, er det den nye katte, er det rævende, er det, hvad er det? Jeg vil gerne vide det, så kan I passe rigtig godt på jer selv, og så ses vi næste gang. Hej hej. Au.